Der fik du 3 cyklister. Farten i, farten i, farten i, farten i. Du dæmmer slet farten, når du er kommet ud af banen. Du er helt op at køre, mand. Claus. Jeg har filmet dig hele vejen rundt. Det er en dyb koncentration. Jeg ved, jeg har ringet. Du må aldrig trykke på stopknap. Jeg vil gerne have med den kørsel, du har. Claus, hvad betyder det røde lys der? Er du klar for din nye bus? Ja. Så jeg sgu ikke andet, når det er dig, der kører, mand. Ej. Farten af. Ja, det er fordi jeg trykker det hjemme. Nej, det stop. Ja. Jeg er i gang med at smide af en bus, fordi jeg tror, det stopper. Man kan bare holde stille og vente på det. Det starter det. Og de sagde 10 minutter og vente. Og jeg havde trykket stop, så da han skulle til at køre, så kommer han lige ned, og ved du hvad, du kunne godt over bag. Det går det lige, man får op med til at køre. Hvad skulle vi køre nu? 30 i Haps? Ja, og så skal du ned og bremse. Lave en katastrofebremsning. Uden at blokere. Ja! Jamen, jeg skulle prøve på Ja, nu er jeg sgu... Hvis jeg står is med at drikke, var jeg ikke lys i vognen i min pande nu. Det er fordi, jeg var på omklasset der. Ej, du må ikke dytte her. Ja. Altså, i det hele taget, så må du jo godt fytte, hvis der kan du spille for afværge. Ja. Det er ikke 40, det var 40, du skal køre nu, da. Det er ikke 40, man skal køre nu, tror jeg. Og var det ikke 40, 45, 50, så tror jeg. Det var. Ja, bare giv den nu gas. Ja. Jeg er klar. Ja. Sådan, Claus. Kanon. Du skal ikke køre mere end 40. Du var oppe på 45, kunne jeg se. Det er først næste gang, Claus. Rul nu.
så er det.